Ja, det ved jeg godt. Du... Jeg holder lige øje med hende der, ja. Bare lige lidt. Hvor mange har du fået? Kun én, fordi jeg har fire, de falder ind. Ja, okay. De store. Ja, du må være lidt tålmodig så. Du skulle have haft et net, så. Du må købe sådan et net, ikke? Ja. Så må du gå ind og tisse derinde. Se, jeg har fundet en sten til min stenkollektion. Hold det i hånden. Jellyfish! Kommer den ikke til at brænde? Nej, det er ikke. Det er kun den her. Det er ikke en brænde. Se, mor. Ja. Ja. Ja, ja. Må jeg se den? Det er ikke en brændmand, ikke? Jo, det er det sgu. Måske. Tak for. Nej, ikke brænder. Yeah. Nå, nu hjælper det på det. Hvad? Nu hjælper det på det.
Etiopiens. Og de kan ikke så hurtigt krabber der, ikke? Nej. Jeg kan ikke se den. Der er en lille en, der står der. Store. Ja. Nej, den kommer igen. Det er også nogle store derovre, tre stykker. Ja, først på. Det kan ikke være, fordi det er noget rigtig store. Nå, der er måske ikke så mange endnu. Nej, ja, det kan være, at det er, fordi det er koldt, skat. Vandet er koldt, ikke? Ja. Så de er alle sløve i det. Der er blevet lavet nogle nye skraber der. Nogle. Der er ikke nogen huller her. Nej. Thank you.
Ja, jeg har også lige filmet det, Janice. Ja, jeg siger, jeg har lige filmet nogen her, Janice. Åh, okay. Been there, done that. Se. Nej. Hvad laver du? Janice, du skal jo holde øje med hende der også. Det gør jeg også. Kom. Jo, så altså, du skal have jakken af. Du skal, den skal af, Janice. Der er ikke noget rest om det. Vandmand. Så altså, det er en vandmand. En vandmand. En vandmand, ja. Ja. Åh, oh, så man så pas lige på din røv, ikke? Saltskulpturer, som altså. Okay.
Ja. Ej, Simon, han skal ikke for langt ud. Kom her, Tjern. Hey! Lige lige nærheden, du. Hey, mor! Nu må du gerne. Der er ikke du sætter dig væk. Det er meget store, bare to stykker ja. Her også. Jeg kan ikke... Det er nok for koldt vand. Det er nok for koldt. Det er ikke kun spiser. Se. Det kan ikke. Det er store år. For at se det. Det er store år. Hvad er det for noget, det er ikke solgt den? Nej, jeg tror mere, det er fordi, det er sløve. Ja. Det er koldt. Det skal det skal der være i havn. Så er det Thank you.
til det der. Ja. Lucky bastards. Kan vi snart måske godt få is? Yeah.